Hej, jeg hedder Kasper. Jeg har startet virksomheden Frakeret i 2022, og det startede med mikrogrønt i det her vækstrum, hvor der er en 10 forskellige slags. Og her i foråret, der kom der så æg til, og det er et vigtigt skridt på vejen imod at kunne tilbyde fødevarer til et helt måltid. Og nu kommer der så tomater næste forår. Så det er jeg mega begejstret for. I foråret, der lykkedes det mig med jeres hjælp at rejse 86.000 til de her 350 æglægger. Og nu gælder det altså 26.000, så jeg kan starte en produktion af en hel masse farverige tomater. Så nu skal du forestille dig et drivhus, der er større end det her, hvor der har gået en stor flok høns hen over vinteren. De har rodet i mere og mere halm og lagt deres gødning. Det vil sige, at jorden er klar til at få plantet tomatplanter. Så får vi en hel masse farverige tomater. Dem kan du få fat i ved blandt andet at købe omeletpakken, som er en af rewardsene i kampagnen. Og der får du æg, tomater og mikrogrønt, som skulle være et god start på en rigtig lækker omelet.